Hvad så guys, og velkommen til noget nyt XXX Mass Gaming 2004. I dag spiller mig og Valdemar Silent Hill. Skal jeg spille hard? Ja, gør det for fansene derude. Ej, det bliver så lidt. Ej, den der lyd der. We are Silent Hill ambience. The weather outside is witty. Fire is so steepy. Since I've got to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Ej, bro. Wow. What is this? Ej, bro, det her spil. Footsteps. Ej, det er så højt, de der trin, han har, bro. Cheryl? Is that Cheryl? Since I got to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Ja, til dem, der ikke har spillet Silent Hill lidt før, så handler det om at finde en stander i stedet for ens afdøde kone. I må undskylde Magne ikke længere med på kanalen. Vi, mig og Valdemar og de andre, vi har haft et lille break-up med ham. Ja, så nu hedder det ikke Shattered Voices længere. Det var Shattered Voice. Shattered Voice, det bliver det nye, bro, det mener jeg. Det er det nye. Se. Wow, de der kameravinkler. Det her. Ej, bro, det er så svært at kontrollere ham med de der PlayStation 1 controls. Ja. Ej, den er sirene der, bro. Wow, det er højt. Wow. Hjælp mig, bro. Nej, han så det mig, bro. Han så det mig lige. Han gav mig dødsblowjobben. Bro, han gav mig det der dødsblowjob. Lad mig gå, bro. Det er sutterne. Ja, det er sutterne, bro. Bro, det er langt. Lad mig gå, bro. Blockbar findes. Nej, nu kommer dødssutterne, bro. Nej. Ej, bro, dødsblowjob. Og så siger han bare dødssutterne. Dødssutterne. Was I dreaming? Bro, musikken er så god, så gør det her, altså. How do you feel? Oh, like I've been run over by a truck. But I'm alright, I guess. Glad to hear it. You from around here? Why don't you tell me what happened? Wait a second, I'm just a tourist. I came here for a vacation. Hvis vi har til at lave flere videoer til XXX Mass Gaming. For det der ambience. Have you seen a little girl? Just turned 7 last month. Short, black hair. Ærgerlig en sådan face of hendes bukser, bro. Ja, det lidt jeg ikke meget. Sorry. Hvad sker der? The only... Hold it. Where do you think you're going? My daughter. I've got to find her. Bro. Altså, vi havde det der mega grimme kort. Se, hvad står der, bro? Ej, den der radio der, bro. What's that? Nej, bro, nu kommer de. Wow. Nej, det er pækflyver. Wow. Bro, vi stik. Det er pækflyver. This is not a dream. This is not a dream. What's happening to this place? Jeg kan godt lide, nogle af fucking voice lines'ene har ikke en stemme. Ja, det er kun nogle af dem sådan, what is this? Ja. Jeg burde løbe ind i væggen. Hvor er vi på vej hen, altså. Hvor er det svært at kontrollere. Ej. Ikke flyver. Her, det må være noget her. Key of Lion, take it, ja. Nej, nu kommer tilbage, bro. Jeg er jo ikke for tiden til at stå stille bare ved at take. Holy shit, bro. Wow, ikke flyver. Bro, Misu. GG. No, holy shit.
Det er fucking curse, det her spil. Au, fuck, de smadrer mig, bro. De der hunde der. Det der map der, bro. Standing here, I realize you were just like me, trying to make history. Vi sparer lige ud, vel, må så til venstre, gør den? Ja. Så jeg glemmer ikke det du sagde i den første episode af Jojo. Gå ind og indvand og sprit! Idiot! Jeg har brug for noget alkohol! Hvis du har penge, gå ind og hente mig noget sprit! She's at the school. Ja, no shit, bro. What? Ej, den der hund er derude, tror du ikke? Lad mig gå, bro, lad mig gå! Han var til at få os og smadre os, bro. Hvis den her vej, så skal vi til venstre. Holy shit. Holy shit, bro. Det er fucking skræmmende, det der. Bro, det her spil. Er det fucking ubehageligt, Valmer? Jo. Giv mig lige en sidste gang. Men Valmer, nu er det de der spil, hvor man bare gemmer mega mange gange, fordi man har ikke lyst til at andet noget, det går tabt. Half-Life 1, bro. Ja, Half-Life 1. Ej, den der ambience, holy shit, bro. Prøv at være lidt mindre dyster challenge. Ja. Bro, lave. What var den der? Holy shit, de vil virkelig gerne have, at du dør, bro. Holy shit. Nej, hvad er det her? Det der musik der. What's going on? Wow. Jeg tror, bros krop lyst. What the fuck? Hvad er det? Hvad er det, der lyser? Jeg ved ikke. Det bliver hans ånd, der lyser åbenbart. Ej, sådan nogle magne vil sige. Ja, sådan ved du hvorfor? Det er hans skæbne. Jamen, hvad sker der for de der folk, der tror på skæbne, bro? Alt er bare bullshit. Længere gå, længere gå, længere gå, længere gå. Holy shit. Ej, bro, lad mig komme ind, Holy shit. Det der musik der. Det der musik der. Den der lygte, han har, bro. Bro, hvad sker der? Hvorfor det lyser han? Det er hans skæbne. Ej, fuck, jeg hader Magne. Fucking Amnesia, hvor der bare er fucking døde, nøgne mennesker over det hele. Fuck, jeg elsker Amnesia, bro. Kan du huske, da jeg spillede det? Ja, fuck, det er egentlig godt, bro. Jeg synes, der er noget i kloakken, sådan, smid den der, sådan. Smid den. Det synes, der var lige præcis noget væk fra ham. Ja, det der vandmonster der, ja. Fuck, jeg hader det der vandmonster. Så nu er en skæbne, ikke at komme ind. Det er blodsutterne. Jeg sluk. Ej, bro. Det skal med lyset. Hjælp. Hvad er det for noget cursed lort, det her spil? Men ved du hvorfor ambienten var væk? Hvorfor? Fordi det er en skæg. Det er skæbne. For bro, sparkede den. Fuck, hvor så på at se den, der var direkte til pikken, bro. Hvad er der? Holy shit, bro. Bro, man strudtager den. Okay, bro. Det er en skæbne. Det er skæbnen. Åh nej. Fuck, man. Hvad er det her, jeg kom ind? Bro? Ja, det tænker jeg. There are violent and disturbing images in this game. What? Wow. Please, lad mig gå. Det er pigsutterne. Nej. Ja, han sutter dit øjehul. Nej. Oh my god. Nej, bro, altså. Bro, han slager til den. Wow.
Hvordan fuck missede han? Bro, han dør ikke. Bro, han dør bare igen der. Wow. Hvad sker der? Dræb ham. Han dør han ikke. Han gjorde nu. Oh my god. Kom dø. Ej, hvordan fuck gjorde han det der? Ej. Nej. What? En lortet spil. Ja. Sådan, men spil Silent Hill 1, det er så meget mere undervurderet end 2'eren Silent Hill. Altså, hvis lige er det her, så skal vi ud. Den lyd der, du laver. Den der pæksutter lyd. Bro. Selvfølgelig det er nej, det var den der ikke. Nu er jeg jo lige den bare fanden. Come on. Nej, dem der. Dem der er min mindst yndlingsting. På forestil dig den mest farlige ting i fucking Silent og det er bare et eller andet dyr, der sutter dig til døden. altså der, hvor man bliver suttet ud, og så de andre bare smækker en, bro. Ja, på røven. Hvad fuck er det her spil? Goofy er BDSM monster. Selvfølgelig, det er den fjerde der igen. Nej! Bare smækker dig, bro. Jamen, jeg hader dem der, bro. Fuck er det? Er det en hånd? What the bro? Fuck er det, bro? Goofy ejer hænderne i dig. Hvad er det for en fucking orangutang-hånd? Prøv at se, hvor stor den er. Bro. Prøv at se hans posture. Ja, sådan, man ved aldrig, når man får brug for et jernrør spil. Nej, for fanden. Jeg tror da, man kan bruge det der kemikalie på den der hånd der. Prøv at se hånden! Altså, prøv at se, hvor stor den er. Gorilla hånd. Det kan man faktisk bruge. Den der hånd, han har jo. Hvad har vi? Den der musik, der har vi jo. Ej, den går bare efter pikken som det første. Det er så vildt. Men prøv at se dens hovedform, det er jo næsten som om, at naturlig selektion er bare naturligt involveret til, at den kan sutte. Altså. Prøv at se den hovedform. Prøv at se dens hovedform, den eksisterer sgu kun for at sutte. Altså, hvad der skulle han ellers eksistere for? Fucking kom her. Den der. Jeg tror den der, det er min mindst yndlingsting i spillet. Der må være noget på de her trapper her, er jeg næsten sikker på. Holy shit. Den der. Kom her. De her skud her, det kommer til at være dem, der redder os i slutningen af spillet. Ja, det er sådan lidt lorteskud.
Skyd ham der lige foran af din idiot! Vi løber forbi dem, vi teaser dem, vi laver dem hen i hjørnet, og så løber vi forbi. Ej, hvad? Jeg teaser det, jeg dårlig med sådan lidt. Hvor er vi henne? Hvor langt er vi tilbage? Nå, det hvad hedder det? Er det en trailer? What the fuck? Valdemar? Ja. Jeg troede det er sådan, jeg troede jeg ville blive hacket eller et eller andet, bro. Nogen der spil på dig. Jeg gad ikke det der. Ham der, bro. Hvad? Ej. Bro, sådan prøv lige at læse det sådan virkelig seriøst. A tale of birds without a voice, first flew the greedy pelican. Eagle. Ej, det er sådan noget, der... Ej, bro. And then came a silent dove, flying beyond the pelican as far as he could. A raven flies in, flying higher than the dove, just to show that he can. As Swan glides in to find a peaceful spot next to another bird. Finally out comes a crow, coming quickly to a stop, yawning and then napping. Who will show the way? Who will be the key? Who will lead to the silver reward? Bro, what the fuck? Fuck betyder det? Jeg fandt ikke et ord, det der. den der combo de har, hvor den ene sutter mig, og sådan den anden slammer mig. Hvad fuck er det her? Jeg ved det ikke. Den der kat der. Jeg sidder fast i et skab. Sådan, bro, er ikke noget lunch money i dag, what the fuck? Ej, en kat, bro. Hvad var det, bro? Hvad venter der derude, bro? Jeg vil se den der hunden der. Hvis jeg går herover, så løber jeg fly. Ej. Bro, please lad mig gå. Please lad mig. Ej, bro. Fucking cursed lyd, bro. Bro, alt der sker i det her spil er ikke bare en fucking stor ulejlighed. Altså, det er så frygteligt. Wow, det der er fedt, er virkelig. Man kan please søge på Silent Hill 1 Elementary School Guide. Jeg må lige finde ud af det. Vi er nødt til at finde ud af, hvad fuck det er, vi skal. Det er sådan lidt regnet. Ej, hvordan misser han om der? Lort det spil. Hvad du siger, vi skal udenfor, så du placerer den? Jamen, det er Clocktower åbenbart. Den er her. Og så placerer den her, ikke der på. Et Golden Sun, den er her. Hvad skal vi nu? Du skal bare lige igennem ham der. Eller dem der. D, lige der. Nej, sådan tilbage. D der. Den her. Ja. Og så skal du over til... du skal over til A. Lidt mere. Den der. Den her. Ja. Så skal du over til B-flad, så det er lige op til højre. Den her. Ja, B-flad. Så skal du over til G, så det er ned. Til venstre. Til venstre. Ja. Den her. Ja. Og så over til C-skarp, så det er op på de sorte noter, ikke? Og så er det den sidste der. Den her. Ja, C-skarp.
Let's go, bro! Hvordan skal man finde ud af det der? Det tager jo 100 år. Det ville være det samme som at prøve at finde nogens fucking kode for cykellås, bro, altså. Dårligt spil, altså. Bro. Fuck det der for noget musik. Det der musik, der bliver spillet noget mega ubehagelig musik. Bro, hjælp, det der musik, det er så højt. Wow. Oh my god. Wow, hvad fuck er det for en lyd? Ej. Wow. Er det så højt? Det der musik der, bro. Vel, man tænker på, hvilken jeg er tæt på at være færdig med det. Nej. Hvor skal man hen efter det der, bro? Hvor den der lyd der, bro? Wow, hvad er det der? What the fuck? Prøv se, hans flashlight bugger. Prøv se. Det der ved siden af ham. Wow. What the fuck? Wow. Hvad er det her spil, bro? Det er din skæbne. Ej. Bro. Goofy, det er din skæbne spil. Fuck er det her? Ja. What the fuck er det der? Det var nice det der. Så slår mig hårdere, far. Wow, hvad er det der? Hvad er det her for et rum? Ej, der er flere. Jo, vi skal ind og nakke dem der. Ej. Bro, kom nu. Jeg gemmer her, bro. Oh my god, hvad med det her spil? Det fucking... Nej, jeg vil lukke tilbage i stedet for at gemme, bro. Dårligt spil. Ej, men bare se ham derovre. Jeg er lille og sådan. Det er så svært, det der, bro. Se. Hvad du sigter efter? Hvad sådan er lyd, han laver? Ja, så! Selvfølgelig, man kan ikke noget herinde. Wow. Det var spild af skud, det der. Slå mig hårdere, far. Jamen, jeg hader dem der, det mener jeg. Jeg så lidt manipulerer det her idé, ja. Bro, det er så cancer, det her spil, det mener jeg. Tak. Den der grab range, han har du set det der, det er så vildt. Så har han en hel kilometers grab range. Jeg skal lige prøve at se, om vi kan outplay ham. Vi kan være henne. Ja. Og så løb vi. Nice. Det var frustrerende, det der. Han står og camper der. Bro, som er stønd så højt. Men kan du høre, hvor højt han stønder, vel, mig? Ja.
Bro, jeg fatter ikke, hvor jeg går ind og ud henne lige nu. Oh my god, det var meget skræmmende det der. Meget skræmmende. Hvor han under højlydt. Wow, jeg lavede den der rotte der. Wow, pigtsutteren fik mig. Så næste gang jeg dør i det her, så jeg får sådan en psykose. Så fandme jeg går igennem mit eget sejl til. Det er sådan lort, det her, bro. Er det der musik der? Det er bare sådan, der er kaos i spillet, der er musik. Bro, vi dræbte en kakelak. Nah, bro. Er det fandme pinligt? Det er GG. Men jeg var bare til at se mig. Jeg var bare til at se mig blæse den der kakelak der. Ja. Det kunne være herinde. Du har mistet. Nej, der er lige timer på mig. Daddy, where are you? Cheryl! Ej. Jeg må ikke ting der. Det er ikke den her vej. Det er ikke den her vej. Der var nakket mig. Jamen der er mig, der spiller Silent Hill. Det er sådan noget sådan goofy med kraften af venskab. Men hvor det her? Use the rubber ball. Ej. Oh my god. Jeg skal det bare ikke. Holy shit, bro. Ej, der er fjender hernede igen. Vælte mig. Holy shit. Det her spil her, det gør en sindssyg. Lad os se her. Lad os se, gør herinde. Altså løb forbi! Nej. Forkert vej. Jeg er parat. Vi gør det nu, vel mig. Yes, det var det. Den bitch slapper mig bare. Det er så nemt at finde vej i det her spil. Hvor er der egentlig igennem væggen der? Så du det der? Bro, wallhack. Holy shit. Nice. Nice, der er ikke mange fjender herinde. Tak for ikke at tage skuden der, det var vildt nice. Ej, var det højt. Wow. Low-key, men det her er faktisk mere skræmmende end toeren, synes jeg. Synes du det nu? Også bare fordi grafikken, altså gameplayet er horribelt. Jeg hader gameplay, men jeg mener sådan noget ambient, så jeg synes faktisk det er mere skræmmende end toeren. Det er bare lige ind i djævelens øje, altså. Ej, den der valgte mig. Nu har vi læst den, valgte mig. Oh my god, han er under højt, bro. Det var højt. Horribelt. Au. Vi må snart komme til en anden boss, hvis det giver os alt det her lort. En boss. Ej, men prøv at forestille de der boss her i, bro. Altså. Så kommer super-sutteren lige pludselig. Super-sutteren. Ej. Hvad det altså, bro, hvad gør man? Let's go! Så hvad er sandsynligheden for at du kommer til at spille det her igen, hvis du vinder spillet? 0! Ej, bro! Ej, jeg
tror det er en boss, bro. Jeg tror det er en boss. Jeg tror det er en boss, bro. Det gemmer lige. Hvad er det der? Wow. Det er super sutteren. Wow. Shotgun. There we go. Det der angreb, den blev. Men man vil lige fundet en måde at cheese kampen på. Døden! Hvad er det der? Nej! Det er sgu super sutteren, what the fuck? Det der one hit kill angreb. Det der sutter angreb der. Super sutter. Nej, så idiot! Det er idiot! Fuck laver den. Det der musik der er sådan. Jeg tror lige vi havde vundet. Jeg tror lige vi havde vundet. Det der hop ud af range. Det der hop ud af range var vildt. Low-key vildt. Og Loki, det der jeg gjorde der, det var noget af det vildeste nogensinde. Så det der. Jeg outplayed ham. Vi skal bare lægge ham hen i hjørnet, hvis vi går langsomt op. Det der var Han døde der, bro. Han bliver siren. Fuck er det der? What was that? Who in the hell was that? Ej, det der skuespil der. Jeg må lige at ud af kæmpe mod den der fucking klamme pigsutter igen. Nej. Oh my god. Hvor det tog lang tid det der. Fuck, vi smadrer det der pigmonster, vel mig.